lytter til podcasten Hvem er du utro, som her i december 2023 er en julekalender baseret på lydbogen af samme navn. Velkommen til 18. december. Her får du kapitel 18. Pas på eksen. Hvorfor i alverden betragtes ekskærester som noget negativt? En ekskæreste er en del af din partners fortid. Det er en del af det, der har skabt den mand eller kvinde, du lever sammen med i dag. Og for nogle mennesker bliver ekser ved at være en del af deres liv, hvis de altså får lov af den nye kæreste. Det er tilsyneladende et stort problem for rigtig mange, hvis deres partner insisterer på at være gode venner med deres ekser. Jeg forstår ikke hvorfor. Jeg kan til nød forstå det, hvis din mand dagligt kiggede på et billede af sin ekskone, sukkede og sagde, at hun var hans livs kærlighed, hvorefter han kiggede over på dig, sukkede endnu højere og sagde, men nu må jeg jo nøjes med dig. Men sådan forholder det sig vist i de færreste tilfælde. Måske er jeg et underligt menneske, men for mig er det altså meget besynderligt, at man kan dele mange år af sit liv. Og når man så ikke længere kan fungere som par, så skal man ikke længere fungere som noget som helst. Man skal faktisk allerhelst lade, som om den anden aldrig har eksisteret. Man må ikke gemme billeder af den anden. Hvis du virkelig elsker mig, sletter du 15 år af dit liv fra din hukommelse. At en mand fortsat elsker sin eks, efter at de har valgt at gå fra hinanden, vil for mig altid være et kvalitetsstempel. Jeg er tilbage i dine ører i morgen med kapitel 19. Tak fordi du lyttede med.